Så de fleste præsentationer, sådan nogle corporate presentations, wow. Når vi sidder på med røven på en stol i et konferencelokal eller et mødelokal, altså selv bare en chef, der skal give en statusopdatering, det er så pissekedeligt. Så jeg kommer med min formular til, hvordan jeg designer mine egne oplæg, som får sådan okay gode ratings hver gang. Og nu skal jeg simpelthen lige lære at dele en skærm her. Nu kæft, hvad vi kører. Godt. For det første, så gør jeg det, at jeg designer mine oplæg. De fleste, de gør simpelthen det, de sætter sig ned på deres røv foran deres computerskærm, og så tænker de, hvad vil jeg gerne ud med? Hvad vil jeg gerne formidle? Og så laver de 1000 slides, eller i hvert fald 87. Går tæller fra og alt muligt andet. Sådan gør vi ikke her. Det jeg gør, det er... vi starter lige med malertapen her. Prøv at se her. Fordi jeg starter faktisk på væggen bag ved mig. Lige nu er det en dør. Ej, det er fedt, når det virker, det her. Så. Se. Det første, jeg gør, det er at lave sådan en her. Bagpå, kan man se det? Det kan man godt. Nogenlunde. Så har vi en start. Og så har vi sgu også en slutning. Så skal der ligesom køre et forløb her. Og i stedet for at tænke over, hvad er det, jeg gerne vil ud med, så når jeg også taler med for eksempel netværk eller virksomheder, eller nu skal jeg tale på nogle forskellige konferencer her til efteråret, til sommer, så spørger jeg altid, hvad er det, publikum skal gøre bagefter? Hvad vil vi gerne have dem til at gøre? Hvad skal de vide? Til det ofte så er det sådan en blanding af at blive inspireret og blive losset i røven, når de vil have mig ind ad døren, og at det skal være super, super konkret. Det kan godt blive sådan lidt som en Scenic-agtigt, synes jeg, heroppe i helikopteren, og det bruger vi altså ikke her. Så det jeg gør, det er, normalt har jeg post-its, det har jeg ikke i dag, for det har jeg glemt at købe. Magnetmir, jeg skal have købt nogle magnetiske post-its, hvis du ser med her. Men så finder jeg ud af, hvad er det, de skal gøre. Okay, men lad os sige, det er et netværk af super nørdede biotekniske mennesker, der skal have losses i gang på LinkedIn. Så det der målet er, når de sætter sig på vej hjem i toget, eller sidder i sofaen derhjemme med et glas vin eller et eller andet, så skal vi simpelthen have dem til at flytte deres tommelfinger ind på LinkedIn og lave 3 kommentarer. Det er det, der er målet. Så laver vi lige en lille pokal hernede. Det ligner et glas vin. Det skulle det gøre. Sådan der. Det er det, vi skal. Og ud fra det designer jeg mit oplæg. Og så sætter jeg en post-it, der siger, at det vi skal starte med, det er en intro, hvor jeg gør jada. Så gør jeg noget her. Så skal de blandt andet vide det her. Så skal de også vide det her. Og så videre. Så kan jeg flytte rundt på mine post-its normalt, men de sidder altså på den her tidslinje. Og så vil nogen gå i gang med at lave slides. Det gør jeg ikke. Jeg begynder at designe mit oplæg. Og det lyder ret nørdet. Jeg bruger et hvad hedder sådan noget på dansk? Et psykologisk begreb, der hedder peak end rule. Jeg der har læst, eller lavet som om I har læst Kahneman, I ved, hvad det er for en. Og det er simpelthen en måde, man kan designe oplevelser på. Det, som peak end rule går ud på, er, at vi tror som mennesker, vi bedømmer en oplevelse sådan ret lineær. Så hvis vi har haft en eller anden oplevelse med et oplæg for eksempel, så tror vi, at hjernen den husker slavisk. Når så startede vi her, så kan jeg huske det her, og så var det her godt, og det her det var sådan okay, det var dårligt, og så var det sådan her. Det er ikke sådan, vi bedømmer og husker ting. Det er totalt forkert. Måden, vi bedømmer og husker ting på, er ved, skal vi se, om den kan det? Det kan den ikke. Det er, at vi har tid hernede i bunden, og så har vi tilfredshed, eller satisfaction, hvad sprog man nu vil vælge at køre på. Og så leger vi, at du sidder og glor på mig til Digital Day i Holstebro, eller til en spritny konference, som jeg glæder mig til at fortælle noget om sidst på året, til HK Freelancer, eller hos en anden virksomhed, jeg måske skal lave noget sammen med. Du sidder i hvert fald der, placeret i din konferencestol, og så starter ballet kraftedeme.
Så kan man jo åbne på forskellige måder. Jeg har tidligere åbnet herop. Så er der sket noget. Det kan måske være noget med en begravelse og en præstekrav. Så er begyndt at sige et eller andet. Så kan det være, at folk har begyndt at kede sig en lille smule. Så kan det være, at de synes, det her det var spændende. Så gør jeg et eller andet her. Så var der, sagde jeg måske et eller andet om, at B2B-virksomheder er super kedelige. Det kan være, at man synes, det var ikke særlig fedt at sidde der og føle sig truffet. Og så gør jeg måske et eller andet helt vildt heroppe. Og så har vi slutningen herovre. Det her, det er et peak. Det her, det er the end. Og det er de her 2 ting, folk de husker. De husker ikke alt det andet. Derfor så designer jeg min oplæg for at rigtig nøje omkring slutningen. Altså, hvad skal der ske i slutningen? Det kan være noget med at tage en lille gummihjern med, dele dem ud til folk. Det kan også være, jeg har lige købt nogle andre figurer, som alle millennials vil synes er rigtig fedt. Jeg skal ned og hente dem på posthuset her senere det. Og så omkring det her peak, hvad er det for en grundfølelse, jeg gerne vil have folk, de skal have overordnet? Jeg vil gerne have, at de er underholdt. Derfor så lægger jeg en masse peaks ind, hvor det skal være sjovt, hvor de skal få folk til at grine, eller hvor de skal gøre noget og være engageret. Så det er altså den måde, jeg designer min oplæg på. Og først her, altså, hvad er det, de skal gøre? Hvad vil vi gerne have, de skal gå derfra med? Og så post-its, malertape, fidusen heroppe, design ud fra peak end rule. Først der begynder jeg at designe mine slides. Jeg rører dem simpelthen ikke inden. Jeg beslutter mig for, hvad er det, jeg gerne vil sige, hvad det er, jeg gerne vil formidle, og så laver jeg slides, der understøtter det. Fuck alt det der tekst, og de der, hvor man så skal sidde og læse, og samtidig forklare sig, eller koncentrere sig om, hvad taleren siger, og sådan noget, det duer ikke. Det duer helvede til. Og Christel, jeg tror ikke, du ser med, men om mig slidet, altså med alle logoerne, og hvem jeg har arbejdet sammen med, hvad jeg tidligere har gjort og sådan noget, det har jeg ikke med. Jeg står jo lige der, som Christel plejer at sige, min præsentationstræner, som jeg har været hos tidligere. Og på den anden side af de her slides, der træner jeg, og jeg øver. Ikke til ukendelighed, men jeg skal i hvert fald have styr på nedslagene. Så kan godt være, det varierer fra gang til gang, og jeg finder på noget nyt. Men det er i hvert fald måden, jeg gør det på. Så opskriften på de her opslag, skulle jeg til at sige. Det kunne også være meget fedt. De her oplæg eller foredrag. Nummer 1, det er, what the fuck skal de gøre? 2, så har vi post-its. 3, så har vi peak end rule. Altså, hvad skal de føle mest? Hvor skal det peak henne? Hvad skal der ske der? For mig har det tidligere været, at jeg har holdt en begravelse, hvor jeg har slået noget ihjel, skulle jeg til at sige, noget, der var kedeligt. Det skulle vi gerne stoppe med. Og så er der the end. Hvad er det for en følelse, jeg gerne vil efterlade med folk med? Så det her med at stå, og det var det, har I nogle spørgsmål? Niks, sådan slutter vi aldrig. Vi slutter med et brag, eller med noget andet. Og så kommer der slides. Der har jeg meget gerne en sådan grafikertype til at lige kigge dem igennem, ikke? Fordi sådan en er jeg ikke. Og så er der træning. Åndedræt, alt muligt andet. Nogle gange kan jeg huske Christel Ledegaard, hende der har skrevet stemmeret. Jeg var så heldig at blive trænet af hende lige inden det tog fart. Og hun var rigtig sød til at sige, Sandy, hold din kæft nogle gange. Luk røven og lad pointen lande. Så det her, det er simpelthen min opskrift. Der var lige nogle tags, det skal vi ikke bruge til noget. That's it. Og det her, det er the peak end rule. Tak fordi du kiggede med. Jeg sender optagelsen ud til A-holdet på nyhedsbrevet. Og hvis du sidder og tænker, hende der Sandy, hun skal sgu da lige ud og holde et oplæg ud hos os, så der skulle være godt booket i kalenderen, men jeg har plads til et par enkelte oplæg på den anden side af sommer. Så drop ind i indbakken, og ellers så ses vi til næste live. Jeg tror, det skal være din forside sut og røv. Sådan fikser du det. Vi ses.